Hej, og velkommen til at spille på, hvad det hedder. Fuck. Inde på GG. Fuck da. Det er godt. Spiller på GGSG. Jeg spiller på GGSG og gider ikke til. Jeg har våben. Ja, det er våben. Det er første kill. Og chest. Den anden chest nu. To golden apples. Fedt. Stone sword. Der. Jeg skal bare sådan der. Fedt. Iron. Sådan der. Sådan der. Vil det hjælpe lidt? Lækkert. Yes. Care package. Oh fuck. Allerede diamond sword. Jeg må væk. Gider ikke ham. Gider ikke ham. Han hopper på fremvæk. Sådan der. Sådan der. Væk. Nå, den er taget. Yay! Første vinder af Survival Games. Det er så det. Nå. Ja, det er mit første Survival Games spil. Jeg er tilbage lige lidt. Og så er jeg tilbage. Og det er bare mig, der lægger helt vildt. Men jeg skulle lige finde et nyt map. Eller hvad man lægger helt vildt. Det tror jeg. Ja. Det bliver godt nok en lang episode, men det var min første episode fra GGSG, og jeg er også min første episode fra min kanal. Ja, det er i hvert fald det. Første episode fra min kanal, og ja. Det er fint. Ja. Det var det. Husk at subscribe, like og comment, og til de to vil jeg lige skifte testerpack. Men de to testerpacks kommer til at være i beskrivelsen. Og jeg kommer selvfølgelig til at lave mere herinde fra, hvad det hedder. Herinde fra den her server. No, ja, men det var lagget rigtig meget. Ja, men og så kommer jeg kommer også til at skrive linket til min ven i beskrivelsen. Hvorfor? Ja, det kommer jeg også til. Og ja, hvorfor sker det her for mig? Så det var det for et mit første video. Ses i næste video for mig. Inden for min kanal. Hej.